Jeg hedder Morten Stenderup. Og jeg hedder Jesper Bangsen. Tilsammen er vi Vest Electric Trading, og vi er her i dag på havnen i Esbjerg, hvor vi holder til og har vores domicil, og det er blandt vores kunder inden for marineindustrien. For uden det maritime segment, så er vi et stort inden for industrien og inden for vindenergien. I alle segmenter, hvor vi ligesom kommer, der har vi også obsolete varer, så en stor del af Vest Electric Trading, det er det med at være energioptimeret og hjælpe med at holde gang i nogle ting, i stedet for bare at skaffe nyt, og så på den måde faktisk spare i den sidste igen og være god ved miljøet. Ellers kan man sige om Vest Electric Trading, vi er en mindre virksomhed, vi er til for kunderne, og der for dem er vigtigheden i hurtigheden i reservedelene. Vi har et slogan, som vi holder meget fast i, som hedder, hvad skal der på? Der skal fart på. Og det må kunderne gerne prøve os af på. Det vil sige, man ringer til os, skriver til os, og så vil vi gøre alt for at hjælpe dem. Det er det, Vest Electric Trading kan, og det er det, vi vil blive ved med at gøre i fremtiden. En trofast leverandør til de her segmenter. Kig forbi os på havnen i Esbjerg. Der er altid friskbrygget kaffe på kanden. Ring eller skriv til os ved hastesager. Hvad skal der på? Der skal fart på!